er så mange nye sange, så har jeg altid lært, at i musikbranchen, altså skal man ikke trætte folk unødigt. Så vi skal til at spille den sidste sang for i aften. Og jeg vil sige, at I har været utrolig søde at spille for. Og nu vil jeg spille titelsang fra mit album, og albumet hedder Odense Banegård, så det hedder sangen selvfølgelig også. Det er fordi, jeg er meget glad for Banegård, og særligt Odense Banegård. Og jeg har en god historie med den Banegård, men det kan jo lige være simre til en anden gang, jeg kommer forbi. Skulle der være nogen i aftens løb, der havde lyst til at erhverve sig albumet på vinyl eller CD, så vil jeg gå i baren lige bagefter. Det er kun et tilbud, det er ikke noget, jeg bliver millionær på, så det er kun en service. Man kan også bare sige dag, eller man kan også gå hjem. Jeg er i hvert fald glad for, at I er kommet, og den sidste sang for i aften, inden vi går ud bag forhænget, så kender I trommen. Det er sangen, men så kan I gå, det kommer nu.
for i aften.